Hey YouTube, nu skal vi prøve en Let's Play Survival med Minecraft. Og det her, det er mine to venner, Panik 1, 2, 3, 4, 5 og Messi D5. Skal vi give dem en hånd? Klap, klap. Nej! Hjælp, hjælp! Jonas! Nej, shit, hvad gjorde jeg? Ja, hvor er templet? Wow, er der et tempel? Ja. Okay, Jonas. 21 16 er videoen forbi, og så skal vi have det næste. What? Lol, der lag spike. Okay. Wow, der er snubletråd. Au! Jeg kender bare for godt de her steder. Chest, guld og jern. Den er vist inde bag et eller andet. Jeg har fundet det her før. Kig ind bag en mur. Jeg skal vise jer den. Ja. Har du en hakke? Wow! Jeg har fået 4 diamanter. Hvor har du fået hakken fra, Jonas? Nej, det er kun for det er en af dem, der starter. Jonas, kom over og smadre dispenserne. Vi skal da ikke bo her, skal vi? Hvorfor? Jeg skulle da tænke mig, at vi skulle bo midt ude på en ødemark. Nej, jo nok ikke en ødemark, men midt ude på et landskab. Okay, vi skal bo i junglen, så skal jeg være Tarzan. Jeg er Tarzan, jeg svinger mig en lian nu. Jeg tror det går ondt. Jeg prøver. 3 der liv. Hvad? Ja, vi må. Det skulle da en del af serveren. Mad. Hallo nu. Det bliver nat. Wow. Det gik stærkt. Nej, men Jonas, det er nat. Jonas, nu pas på mig. Pas på mig. Jonas. Jeg kan se dig. Dit navn, det lyser helt op. Nej, Hans. Shit, man. Nej. Jeg er bag dig. Nej, hvorfor er du på den anden side af bjerget? Og lad være med at synge du der. Ja, seriøst. Nej, det lyder ikke godt. Det lyder jeg H til. Skal jeg da? Ja, den berømte popsanger Elvis Presley, ikke? Nå, men Jonas, nu er det værd at være slut for den første serie. Men vi ses jo i part 2. Moin.